jeg synes faktisk, at der er noget forkert i debatten allerede nu, fordi det, som nogen steder, det vi diskuterer nu, det er, skal de afvise flygtningene, så snart de kommer, eller skal de have lov til at være lidt, inden vi skynder os at sende dem hjem? Altså, hvorfor ikke fokusere på, at der kommer nogle mennesker, og så kan det godt være, at de ikke teknisk set hedder indvandrere, men de kommer med de ressourcer, de har, og de er her indtil videre. Det kan være, at det er 3 år, men altså så sent som i går, der talte med en palæstinensisk kvinde, der har boet i Danmark hele sit liv, som nu er i gang med at prøve at se, om ikke nok hun kan få det der danske statsborgerskab, som hun har nogle problemer med at få. Veltalende ung kvinde omkring de 20 år. Altså, hvorfor skal vi hele tiden tale om, hvornår hun skal hjem til et eller andet? Det er ikke sikkert, at hun nogensinde kommer hjem. Vi skal tale om, hvordan tager vi imod de her mennesker? Altså, nu blev der nævnt Aalborg Kommune fra Raffi herude, som tager i år, og næste år, der kommer vi op og får lidt over 1000 flygtninge, alt i alt, hvor er der en hel del, der fra Syrien. Veluddannede syrere, og i øvrigt, jeg har talt med flere syrere, nogle af dem kan allerede dansk, de har været her i et par måneder. Men Aalborg Kommune er i den situation, at om 10 år, der har vi 20.000 flere indbyggere. Men vi er nøjagtigt lige så mange mellem 0 og 70. Stigningen kommer kun blandt dem, der er over 70 år gamle. Hvem skal passe dem? Hvem skal sørge for, at der kommer en skatteindtægt? Hvem kan tage det arbejde? Vi får 1000 mennesker helt gratis ud fra verden. De kommer, de er topmotiverede. De vil gerne arbejde, de vil tage uddannelse. Lad os tage imod dem. Lad dem da komme ud og arbejde fra den dag, de er her.